Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. Aktiemarkedet i 2022 jamen det er fortsat rimelig meget i rødt. Og blandt andet på grund af den her udvikling i Østeuropa, jamen så kunne Dow Jones-indekset se et fald på 200 point bare i fredags alene. Og overordnet set, når vi ser på det globale aktiemarked i løbet af 2022, jamen så har det ikke været en særlig god start på året. Dow Jones har samlet set nede med 7% i år, S&P 500 nede med omkring 9%, og det danske C25-indeks nede med omkring 14% siden årsskiftet. Og det er særligt konflikten mellem Ukraine og Rusland, der på det seneste har skabt frygt for investering i aktier. Men hvis den her situation kommer til at udvikle sig, jamen hvad kan lignende kriser så egentlig lære os om, hvordan aktiemarkedet rent faktisk reagerer? Det er noget, du kan blive klogere på i den her video. Husk som altid, og så lige klik på like-knappen dernede, det hjælper altså min kanal her super meget. Og gør du det ikke forvejen, så husk også at abonnere her på kanalen, så kan du lettere følge med i fremtidige indhold, jeg laver fremadrettet. Lad mig lige give en ultra kort opsummering af, hvad der egentlig er sket med aktiemarkedet siden årsskiftet. Allerførst så har vi sådan noget som inflationen, der har været rigtig høj, især i år 2021. Den har faktisk været så høj som omkring 7% på det amerikanske marked, hvilket er den højeste de seneste 40 år. Og blandt andet på baggrunden af det her, så er der dermed kommet udsigt til rentestigninger. Og når renten stiger, så bliver det dyrere at låne penge for blandt andet virksomheder, og derfor kan der også være udsigt til mindre gevinst ved at investere i aktier, hvilket blandt andet har fået mange til at sælge ud af deres aktier. Derudover så er der også andre ting rundt omkring i verden, blandt andet andet uroen i Kina og det kinesiske boligmarked. Og særligt PT, jamen så har vi jo så konflikten i Østeuropa. Og hvis den her konflikt udvikler sig til endnu mere, hvad kan det så rent faktisk komme til at betyde for aktiemarkedet? Og kunne det egentlig være en rigtig god idé at så sælge ud nu og så vente på, at stormen er reddet af? Nogle af de ting, der blandt andet kan blive ramt af en konfliktsudvidelse, jamen det er blandt andet, at vi kan komme til at opleve, at energipriserne kommer til at stige yderligere. Blandt andet prisen for olie og sådan noget som naturgas. Rusland er blandt andet en stor leverandør af blandt andet naturgas til Europa. Og så er der jo sådan noget som almindelig aktieinvestering. Hvis den her konflikt kommer til at udvikle sig endnu mere, end den allerede har gjort, så vil det helt klart have en påvirkning på aktiemarkedet, og vil vi nok alt andet lige komme til at se, at der vil være aktier, der vil falde i værdi. Men hvis vi skal se på nogle af de historiske tal for, hvordan aktiemarkedet har reageret gennem tiden, når der har været det, man kalder geopolitiske events gennem tiden. På den her oversigt, der kan man se mange af de internationale kriser, mange af de politiske events, der har været gennem tiden, og hvordan det egentlig har haft sin påvirkning på S&P 500. Og S&P 500, det er det her brede indeks for det amerikanske marked. Og på den her liste, der fremgår altså alverdens af de her events, vi har oplevet siden 2. verdenskrig. Og det går lige fra angrebet på Pearl Harbor til 11. september, og så frem til USA, der trækker sine tropper ud af Afghanistan. Og der kan man altså se på den her liste, hvad har det egentlig haft af påvirkning på aktiemarkedet? Og der kan man se at det gennemsnitlige fald, som man har oplevet igennem de her forskellige kriser, den er rent faktisk kun på 4,6 procent og den gennemsnitlige tid, der er gået, før at markedet er blevet genoprettet igen, så at sige, altså før markedet er tilbage på det niveau, det var før det her fald, der har det altså gennemsnitligt kun taget 43 dage. Der er jo selvfølgelig nogen, hvor det har taget væsentligt længere, nogle, hvor det har taget kortere, der er nogen, hvor det kun har taget et par enkelte dage, før markedet rent faktisk er blevet genoprettet igen, selvom mange måske har frygtet, at det kunne gå endnu værre. Så noget af det, man kan bekræfte i forhold til mange af de her historiske begivenheder, Selvom de har været noget så tragiske, mange af dem, så har det rent faktisk ikke haft en helt stor betydning for jeg er selv langsigtet investor, så selvom den her situation måtte udvikle sig til endnu mere, så frygter jeg ikke så meget for mine investeringer. Netop fordi jeg ved, at jeg skal først bruge mine investeringer om mange år ude i fremtiden. Og når man ser på nogle af de her historiske tal, så er det i hvert fald med til at gøre, at jeg føler mig lidt mere tryg ved bare at beholde mine investeringer og investere, som jeg er vant til det er jo vigtigt at sige, man kan jo ikke konkludere på baggrund af, at det er set sådan ud førhen, altså når der har været de her begivenheder, at så kommer det også til at være sådan, hvis den her situation i Østeuropa kommer til at udvikle sig. Men man skal altså passe på med det her med bare at panikselge. Jeg læste i en interessant artikel for Investopedia, en lille undersøgelse, der var lavet i forhold til udviklingen for Dow Jones-indekset i løbet af 2. verdenskrig. Fordi fra 1939 til 1945, der steg det her indeks altså samlet set med 115 procent, hvilket jo umiddelbart virker som rigtig flot i forhold til den situation, verden jo ligesom var i på det tidspunkt. Men hvis man ser på optakten til 2. verdenskrig, altså før 1939, så var der rigtig meget frygt på aktiemarkedet, og aktiemarkedet oplevede et fald, fordi folk simpelthen var bekymrede for, hvordan verden ville udvikle sig. Så det virker mere til, at det er mere udsigten til nogle af de her begivenheder, altså at de kan komme til at ske, end det er begivenhederne selv, der rent faktisk har den største negativ effekt på aktiemarkedet. Nu er det her jo selvfølgelig mange år siden, og siden derhen, der er der jo kommet internet og rigtig mange nye investorer. Så det kan også sagtens være sandsynligt, at markedet kommer til at reagere endnu kraftigere, netop fordi det at investere i aktier, det er blevet lidt mere en ting nu, end det har været førhen. Så det skal man selvfølgelig også lige have lidt i baghovedet i forhold til det her. Men igen, jeg frygter ikke så meget for den her udvikling i forhold til mine investeringer, netop fordi jeg er langsigtet, og jeg er ret sikker på, at markedet hurtigt vil blive genoprettet igen, selvom vi skulle opleve et kortvejt fald. Hvad tænker du om den her udvikling, vi oplever pt på aktiemarkedet? Er du urolig for dine investeringer? Del rigtig gerne dine tanker nede i kommentarfeltet. Husk så altid, og så lige klik på like-knappen. Det hjælper min kanal her super meget. Mange tak, fordi I så med, til vi ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt. Hej.